Hej far. Hvor er du? Jeg sidder og laver lektier. Jeg ved, vi kan gøre det her. Det bliver den vildeste udfordring. Vi kan da ikke røve en bank. Vi stjæler jo ikke pengene til os selv, vel? Vi gør det for at redde min fars liv. Jeg kan ikke kunne bevæge sig. Vi skal nok skaffe de penge. Det lover jeg. Amen. De voksne, de tror, at vi er 5 år gamle. Hej, Supermus. Mor, folk kan høre dig. De vil altid tro, at vi kunne lave et bankkup. Hvem er det? Det er min datter. Det er lidt svært, det med banker. Det er noget med sikkerhed og sådan noget. Du kunne jo være bankrøver. Hvad hedder din far? Poul. Poul hvad? Nyrup. Hvad har du for en hund? En Budweiser. Poul Nyrup. En Budweiser. Hvad har hun der? Os tre sammen. Vi kan jo gøre hvad som helst. Du har ikke en chance at sige dig. Nå, og det er du måske. Jeg tror, jeg forelsker dig. Hvad med Sebastian? Du er mere moden. Hvad med Jonas? Du er meget flottere. Sauce. Har du ikke kugle? Fuck. Jeg har ikke kugle, og jeg har overtaget kontrollen af den her fest. Se på skærmene, Johnny. Trækket er ikke at blinke. Ikke blinke, Johnny.